Måske er det virkelig en harmonika, der ligesom giver den der. Annika Aakjær og Steffen Brandt har mødt hinanden et par gange før dette års udgave er uden for sæsonen. Og man fornemmer da også tydeligt, at de kender hinanden godt, trods generationsforskellen. Jamen, Annika er jo en gæv pige, som ikke er bange for at sige tingene, som det er, og kalde en spade for en skov omvendt. Og det fremgår jo meget af hendes univers, som er utrolig direkte og utrolig humoristisk også. Så man kan ikke bare harmonika nu. Jeg tænkte bare, at det skulle falde helt ned her, så kan man ikke simpelthen bare lidt hi-hat og så harmonika. Og som kunstner er han jo utrolig ydmyg, har jeg oplevet. Det synes jeg er helt vildt. Med en mand, der måske har opnået så meget, som han har, så synes jeg, det er befriende, at han kan være ydmyg også. For mig at se, handler den om jo en pige, som er til en fest, hvor hun ikke føler sig tilpas. Og det er jo egentlig en sang, som kunne være en smuk allegori på livet og samfundet, uden at skulle gøre det alt for intellektuelt. Men for mig symboliserer det meget godt, hvordan jeg måske ikke føler mig hjemme i Danmark. Så tit. Sad midt i en alvorlig diskussion om ting af væsentlig og stor betydning, som mener stille ikke angår nogen. Det eneste hun ville var at danse bare en enkelt nat, drømme uden at vågne op igen. Og nogen synes måske det var lidt synd at jeg skræk i, men langt de fleste stod som en ting. Og festen var en lang og ensom tale, hvor ingen hørte hvad hinanden sagde. Alt hvad hun ville var at danse og bare slippe ud derfra. Det eneste hun ville var at danse bare en enkelt nat, drømme uden at vågne op igen. Og nogen synes måske det var lidt synd at gå skræk i, men langt de fleste lå som en ting. Svandt hun i den iskolde nat. Alt hvad hun ville var at danse, glemme en ting, mens det stadig sker. Annika synger jo alt hvad hun ville var at danse, så man forstår lige pludselig, hvad den sang handler om. Nemlig en kvinde, som bliver overladt til sig selv og tilfældigheden, mens hendes hjertes udkårne sidder og diskuterer i bedste fald politik, i værste fald fodbold, med sine kammerater hen ved et bord, og lader hende, om så må sige, sejle sin egen sø. Det er ikke derfor, man har en kæreste. Skal aldrig lade hende sejle sin egen sø.
Tak for det. Jakob Mogensen, Annika Aakjær. Når de to unge kvinder, der i år udgør det feminine indspark i Uden for sæsonen, om lidt mødes på scenen, er det over deres store fælles passion, Dolly Parton. Jeg elsker, at hun er en kvinde, der står der og tager pis på sig selv, og ikke er så selvhøjtidelig. Hun er jo en unik, fantastisk kvinde, som står virkelig ved den, hun er, og som også har noget selvliv i. Det synes jeg, hun passer meget godt med både mig og Aura. Inden de to tager fat, er der lige en herre i sin bedste alder, der vil blande sig. Hr. Brandt skal nemlig spille og synge med på Annika Aakjærs Utilfreds i en alder af 55. Måske kunne Bjarke være med på det, eller et eller andet? Eller? Ja, på det sidste er det jo flot med, ja. Med det dybe. Men det, vi har jo nemlig øget den der klaver-outro, ikke? Har vi ikke det? Bjarke. Ja. Jeg har skrevet om... Ikke nødvendigvis nogen, jeg kender, men noget, som jeg aldrig ville være... Så jeg vil ikke være utilfreds, når jeg er gammel. Og det er jo en person. Personen i sangen har jo ikke fulgt sin drømme, men har gjort det rigtige altid. Men personen i sangen har været ung i 60'erne, men i stedet for at følge et oprør, så har han kigget ned i bøgerne og den slags. Og egentlig bare gået glip af livet, fordi han hele tiden skulle gøre det rigtige. Det kan vi da godt, kan vi ikke? Jo. Er I ikke konfidente omkring den? Skal vi prøve Annikas anden... Jeg synes, det skal ikke. Jeg synes, det er sjovt at tegne sådan et portræt, fordi jeg håber, der sidder nogen derude, som måske tænker, godt ved, at man lige skulle lægge den utilfredshed lidt på hylden, og så måske se at få en slags liv. Det er jo ikke for sent, selvom man er blevet 55, kan jeg helst at sige. Vi er mit skrivebord. Hvis jeg en dag skulle finde en, som ville være mor til mine børn, for jeg har penge en masse i en alder af 55. Mit liv, det er fantastisk, når jeg tjekker min pung. Og mit ansigt er plastik, så jeg føler mig sgu ung. Men jeg er stadig utilfreds i en alder af 55. Så jeg investerede i en gravplads i en alder af 55.
Jeg synes, det er en fin sang at gå ind i. Jeg synes, det er en fin sang at gå frivilligt ind i, fordi jeg synes, Annika har en pointe med at fortælle folk, der sidder, voksne mennesker, der sidder derude og hører den sang. Fortælle dem, at det ikke behøver at være sådan. At den der utilfredshed ikke nødvendigvis er grundlovsfæstet.